Hej og velkommen til Hobby Motor. Jeg blev fristet i dag. Jeg ved ikke, om jeg blev fristet over evne. Jeg blev i hvert fald fristet. Jeg var i Harald Nyborg i anden anledning. Og så stod den her lille, smarte vinkelsliber og grinede af mig. Og tænkte, det var da en lille fiks ting. Det er det samme mærke, som jeg har lavet produkttest på før. Men den stod jeg og kiggede lidt på, og så fandt jeg ud af, at den kostede 500 kroner. 499. Jeg tænkte, det var da godt nok, det var da egentlig en god pris. Og jeg har jo nogle af batterierne, der passer til den derhjemme. Så jeg tænkte, det kan ikke gå galt. Du må med mig hjem. Og det kom den så. Hvorfor det? Jo, fordi jeg har jo før vist, i hvert fald i produkttest, der har jeg vist den store, jeg har. Den her, og den er rigtig glad ved, specielt det med, at der ikke er en ledning på den. Hvis man vil spare nogle penge i sit værksted, så lad være at købe sådan en her, fordi det bliver man dybt afhængig af. Er den her, ja, vi kan lige prøve, I kan nok se det her. I kan se, de er altså ikke lige store, og jeg tror heller ikke, de er lige kraftige. Ja, det ved jeg faktisk ikke, der snakker jeg lidt over evne. Men det kom til et punkt, da jeg blev glad for at bruge den her, så hver gang jeg skulle bruge den, så gik jeg hen og tog, nu er det her en lamelskive, der sidder her på, så tog jeg lamelskiven af, satte en skæreskive på og brugte den her. Og på trods af, at jeg har tre andre, vi kan lige gå hen og kigge, vinkelsliber, liggende ned i skuffen af forskellige art, type og kvalitet, tror jeg, men der er et par Devalter og en blå Bosch. Og I kan se, der sidder børster og andre slags børster og skæreskiver. Og jamen, jeg tog jo mig selv i, at jeg gik og skiftede, for jeg ville hellere bruge den der batteridrevne. Det dejlige ved en batteridreven, for mig i hvert fald, til det jeg bruger, det er, at den kører faktisk langsommere end den, der kører på 230 volt. Men den har meget mere moment. Så til det, jeg bruger, der passer det perfekt. Og så stod den her jo og smilte til mig nede i butikken. Så tænkte jeg, ja, hvorfor ikke? Og så kom den med hjem. Så og vi skal ikke lave en produkttest på den i dag. Vi skal nok få den startet op og alt det der. Men så skal jeg lige sige, at den passer jo til de der batterier, jeg har. Til den store, og til min boremaskine og slagner, eller det der trimmer. Kædesav for den sags skyld. Løveblæser, det er de samme batterier. Så det var sådan lidt en no-brainer for mig, tror jeg det hedder. Men jeg har vist det før, men jeg vil gerne vise det igen, fordi der er flere, der har spurgt om det. Hvad det er, jeg gør ved sådan en ny maskine, når jeg får den hjem. Jeg skal lige sige, for dem, der ikke har set det, så der er jo håndtag med. Og som udgangspunkt, så skal man bruge håndtaget. Det, der er smart ved det, det er, at nøglen til det, den sidder her i. For mig, og det er ikke kun for mig, for jer, der kan det være meget anderledes. Jeg bruger ikke ret tit en med håndtag, fordi det er ikke nødvendigt for mig. Og jeg bruger faktisk heller aldrig nøglen, fordi jeg spænder den kun til i hånden. Men det kan vi lige prøve at se, hvordan jeg gør bagefter. Det første, jeg gør ved sådan en grimmert her, når den kommer hjem, det er, at jeg vil ind i gearkassen, og så vil jeg se, hvordan de har smurt den fra fabrikken. Fordi det har jeg erfaring med, at det er ikke altid top dollar, det de får lavet derinde. Så lad os lige prøve at se, den her skærm, den kan man bare løsne med den her. Så burde man kunne dreje den på en eller anden måde. Yes. Vi skal nok lige have det her af. Hvor er låsen? Den sidder herom. Så du. Nå, det kan godt være, at vi skal bruge vores nøgle alligevel. De har sat den godt fast, den her. Sådan. Af med den der, og den her, den kommer også af, og så putter vi bare lige, yes, sådan. Så på den her model, der er fire skruer, og så vidt jeg lige kan se, så er det Torx. Hvad størrelse Torx mon det er? Hvad var det her? Det var en Torx 20. Lad os lige se, om 25 passer. Gør den ikke. Så Torx 20. Også nogle gange, så sidder, det er lidt sjovt, de sidder ikke vanvittigt godt spændt fast i her.
Og det kan der selvfølgelig være en årsag til. Men jeg tror måske nok, når jeg spænder dem til, så spænder jeg dem lidt hårdere, og kan jeg slippe afsted med at give det en klat blå Loctite, så gør jeg nok også det. Men lad os komme ind og kigge her, hvad der sker herinde. Så kom den der. Den her kan du nu slippe. Lad os så prøve at se, hvad der sker her. Jo, den kommer løs. Yes, der er fedt fra fabrikken. Hvor er I hen? Der. Ikke vanvittigt meget. Det ligner almindelig fedt. Hvordan kan man se det? Det kan man faktisk ikke. Men det jeg lige typisk gør, når der ikke er mere i end det her, jeg tilføjer lige en lille smule mere. Og der bruger jeg bare min røde fedt her. Og man må ikke fylde det her helt op. Der skal være noget luft herinde. Sådan. Og det har noget med køling at gøre. Hvis man fylder det fuldstændig op med fedt herinde, så har varmen ingen sted at gå ind, fordi fedt er ikke ret god til at transportere varme væk. Så lad os prøve at se her. Hvad har vi her? Hvad har vi her? Vi tager lige noget af fedtet her. Så kommer det lige op på tandhjulen. Der var en, der skrev til mig sidste gang, jeg lavede sådan en video her, at det kunne overhovedet ikke betale sig, det jeg stod og lavede, fordi det blev bare slynget af igen lynhurtigt. Og ved I hvad? Det har personen da sikkert også ret i. Og svært, han ved noget, jeg ikke ved. Men det er fuldstændig ligeglad med. Det er bedre at komme noget fedt herop en gang imellem. Og end at der ikke er noget fedt. Og sådan er det bare. Så tager jeg lige det lille hjul, der er hernede. Hvor er I der? Det lille hjul, der er hernede. Så flytter jeg lige lidt fedt rundt også. Sådan. Og så skal jeg lige have en klud, så er jeg lige tilbage. Jeg tror lige, jeg giver den lige en lille smule mere fedt her, så der er lidt mere arbejde med herinde. Sådan. Hvad fedt bruger jeg? Jamen, i det her tilfælde bruger jeg en ganske almindelig lithium-multi-fedt. Det er fordi, det er det, jeg tror, der er derinde. Det er sjældent, at værktøj i den her prisklasse, at de bruger alt det her dyre polyurea-fedt og sådan noget. Og det her, det har jeg skudt til at være helt almindelig fedt. Og det her, det er faktisk det eneste, der er i det. For det snasker godt ud på tænderne. Få den her monteret tilbage. Sørg for, at den falder i hak. Sådan. Der. Og så vores små skruer. Og nu kan jeg jo se, at der var nok en grund til, at de ikke var spændt så hårdt sammen. De har allerede fået lidt Loctite. I kan se det blå, der er der. Så ved I hvad? Det fortsætter vi bare med. Så er lige, der skal jeg ikke bruge Loctite. Det er ikke, fordi man skal bruge så sindssygt meget. Sådan her, det er i hvert fald mere end rigeligt. Sådan. For dem, der ikke ved det, så er Loctite, det er skruesikring. Det er faktisk flydende plastik, som når man fjerner ilten fra det, så hærder det. Og så virker det simpelthen som et bindemiddel nede i gevindet. Men ikke mere, end at det kan skilles af igen, i hvert fald med den her type. Den blå, eller den der hedder medium styrke, den er der normalt ingen problemer med at få ting og sager skilt ad bagefter. Den røde og den grønne, de kan straks være lidt mere hissige. Der skal man lige huske at læse på bøtten, man køber, fordi nu siger jeg den røde og den grønne og den... Hvad? Ja, røde, grøn og blå, det kan man altså ikke altid tage efter. Det kommer lidt an på mærkerne, fordi Loctite laver jo det her... Det her, det er noget, der hedder Permatex. Det er orange. Så er der... Ja, den er godt nok lidt slidt. Nej, vi kan tage den nye her. Så er der den her. Den er... Det er sådan en meget høj styrke en. Den er rød. Og typisk så de der blå for medium, grøn for... Det er faktisk en lim.
og så den røde, som er højstyrke. Det er sådan standard lidt for Loctite. Men det, jeg bruger her i dag, det er skruesikker, men det kommer altså ikke fra Loctite. Så man kan ikke altid være 100 på det der med farverne. Så husk at læse på bøtten, inden I køber den. Og lad være at købe for stor en bøtte, fordi for det første, så koster det en formue. Og for det andet, så bruger man faktisk ikke ret meget af det. Jeg vil faktisk våge påstå, at den bøtte her, den er faktisk næsten for stor, selv til mit værksted. Og jeg bruger skruesikring alle de steder, hvor man skal bruge skruesikring. Og jeg kan ikke nå at bruge sådan en her. Og det er en 50 grams flaske. Sådan en her, i en gammel en, den her. Sådan en lille bøtte her med, hvad er der i, 10 gram eller 5 milliliter, 5 gram er der i. Den holder altså mega længe. Så der er ingen grund til at købe sig fat i det, så kan man bare købe en mere en gang, når den engang går tør. Vi spænder lige det her fast igen. Sådan. Og sådan. Og sådan. Så. Jamen skal vi ikke lige prøve at starte den? Lige for at være sikker på, at tingene lyder og siger, som de skal. Så der kommer lige lidt støj. Der er et eller andet, der piver derinde. Lidt en sjov lyd. Jeg prøver lige at lade den køre lidt. Den har sådan en vine lyd. Ja, det er nok sådan det her. Vi skal have noget på igen. Hvad var det, vi gjorde det her? Gjorde sådan der. Sætter vi den der. Låser den her fast. Sådan. Så havde vi vores bundstykke her. Det kan man se. Den har sådan to halvmåner. Den passer lige ned i bakselen her. Så går de indgreb der. Og så finder jeg lige en ny skive. Hvad har vi? Hvad har vi? For i dag, kan man det? Kan man bruge en Milwaukee-skive på, og den er heller ikke ny, på en skilmaskine her? Ja, selvfølgelig kan man det. Sådan. Og så den her. Og så er det der med, hvordan spænder jeg det her fast? Jeg tager lige batteriet af. Den lås, der sidder her, den trykker jeg ind, eller får til at hoppe ind, og så kører jeg ind i det her. Det vil den da godt nok ikke, den her. Hvorfor vil den ikke det? Jo, der var den. Så tager jeg egentlig bare ved skiven og håndspænder den fast. Men igen, hvis ikke I er vant til at gøre det, brug den her, så er I sikre. Lad os lige prøve at sætte batteriet i igen. Så kører vi lige igen. Ja. Den står jo fuldstændig hæslig, som sådan nogle de nu gør. Men nu ved jeg i hvert fald, det er smurt. Og så med hensyn til det der med, at skal vi lige tjekke de her skruer også. Det er selvfølgelig en anden størrelse. Så gør jeg det cirka en gang om året, hvor jeg lige åbner ind til gearet, og så lige omfordeler fedtet lidt og smør. Det er spændende her, de fire bolde, der sidder her. Den der kan jeg ikke for godt komme til. Den tager jeg bagefter. Og så fordeler jeg fedtet rundt, og ved hvad? Det virker rigtig godt for mig. Så hvis der er nogen, der synes, at det er noget værd pjat, det behøver man ikke at gøre. Nej, men så lad være at gøre det på jeres maskine. Jeg gør det på mine. Det var lige, hvad jeg gjorde den. Glæder mig til at have sådan en lidt mindre. Vi kan lige se den med batteri på egentlig. Og det ene godt nok et 5 ampere, så den er et 4 ampere, men de er lige store. Skal vi gøre det, så I kan se det. Sådan der. Er det ikke sådan nogenlunde her? Så kan I se, at der er lidt forskel i længden. Den her er også lidt tykkere at holde ved. Den her er lidt tyndere at holde ved. Det er jo klart, der er en prisforskel, hvor det her er den billige, og den her er lidt dyrere. Så ja. Så velkommen i værkstedet. Lille handy ting. Det var hvad jeg havde med i dag. Jeg ville bare lige blære mig lidt med min nye. Mest fordi det var ikke meningen, at jeg skulle have sådan en, der gik derind, men som sagt, den sprang lige op i kurven. Ja, og det er heller ikke, fordi det skal være en reklame for Harald Nyborg eller skilt eller noget, men jeg synes bare, det var en god pris. Og nu
kender jeg jo mærket lidt fra de der produkttest, jeg har lavet, og er ganske tilfreds med, med de produkter, jeg har fra dem. Så ja, den kommer vi nok til at se noget mere til. Det var, hvad jeg havde med i dag. Næste gang, når vi skal skrue i noget, så skal det helst også have et tændrør. Indtil vi ses der, der må I have det rigtig godt.